Altså YouTube. Jeg går i gang med at spille lidt mere Let's Play med part 2. World Zombie. Jeg ved godt, der er sådan nogle videoer, 3 videoer, hvor jeg også har lavet, og det er også en Let's Play, men altså jeg laver ikke flere for dem, fordi der var ikke lyd på, så ja. Ja. Nej, jeg skal lave noget træ. Måske skulle jeg lave en økse. Hvad fanden er det herovre? Burde det være? Ja. Kylling. Nå. Hvad fanden var det nu, jeg skulle lave? Nå ja. Sådan. Åh, fuck. Okay, jeg skal skynde mig rimelig meget. Nej, måske skulle jeg lave et... oh shit. Måske skulle jeg lave et jernsværd. Et jernsværd. Ja, et jernsværd. Hold kæft, den lækker. Nå. Wow. Hvad fanden sker der? Hov. Og hvis I spørger efter, om jeg har nogle server, så får jeg det om nogle uger. Ja. Kan jeg komme? Jeg kan sgu ikke lide edderkopper. Kræften syg oven i hovedet, mand. Altså, hvem finder lige sådan en kæmpe edderkop? Den er jo næsten på størrelse med en selv. Assassin. Creeper. Knæpper. Hvad fanden var det, en flagmus? Ja, det var sgu en flagmus. Sådan. Ui, shit. Ui. Chok. Ui. Wow. Henter mig. Og det gider jeg sgu ikke. Slår bare ihjel. Det vil jeg godt slå ihjel, den der. Lag. Nej. Var det ikke sådan et vejen? Det ser så sjovt noget. Jo, nej, det var ørken. Ørken. Der var jeg heldig med. Griser.
skyd lige på net. Åh, shit, jeg skal væk. Åh, et halvt liv, jeg dør. Fuck, jeg er heldig, mand. Heldig tilbage. Hold da kæft, mand. Nej, pis. Ej, hvor nede. Nej. Okay. Det vil sige herover. Ja, det er det der lorteedderkop, der dræbte mig. Fucking lortepæver. Men det er den. Nej. Jeg vil dø. Ikke igen. Nu skal jeg have dræbt, så du lider totalt. Det fucking luder. Ej, nu det går i kraftedeme væk lortet over. Ej, det går nu væk med at lorte som vi er. Åh, shit, hvad der kom lige sådan et æble. Nu dør jeg sgu nok igen. Ja, jeg blev skudt lige i hovedet. Kanskje kraftedeme. Kraftedeme dø. På min svær. Der. Svær. Tak for det. Okay, det bliver nok en part, hvor jeg bare går rundt og snakker zombier. Jeg skulle lige lave noget. Nej! Det er bedre at lave støvler end hjelm. For det giver det samme rustning, men man skal bare bruge mindre ressourcer til til støvler end hvad hedder det? En hjelm. Hold kæft, der er ikke nogen på en værelse. Kylling. Dø. Dø. Tak. Og græsker. Det må jeg altså se for lang tid siden. Dø med dig. Dø med dig. Goddag. Fuck, der kommer 3 spiders. Shit. Zombie party. Kommer der ikke også nogen bagfra nu? Dø. Ikke dø. Hold kæft, jeg er egentlig heldig. Okay, det var så ikke lige før, da jeg døde, eller sidste gang? Nej. Der hvor jeg kun havde et liv tilbage, eller et halvt. Der var jeg ikke særlig heldig. Jo, det er flygtet, men ikke efter, for så blev jeg skudt lige i hovedet. Et lortet skelet her. Jeg dræber lige den der zombie. Nå. Jeg slutter den her video af nu. Vi ses!